både grim og dum, og så stinker du bare helt vildt ærgerlig. Puh! Sådan lugter du. Puh! Det eneste, der lugter her, julemand, det er din ægle, gamle, fedtede hue. Fatter du det? Puh! Tak fordi du så med. På TV2 Play kan du allerede nu se snigpremiere på afsnittet, der kommer i morgen. Du kan også se flere klip lige her.